Hej og velkommen til en ny video på den her kanal, hvor jeg i dag skal ud og få rundvisning på Hamborg Stadion. Jeg tror, det bliver mega fedt. Det går nok ikke kun fodboldting, det er her. Der er også golf og baseball og tennis og alt muligt. Her er der sådan nogle billeder af Hamborgs bedste venner. Nu skal vi have noget at drikke, efter vi lige har fået den der tur ved museum. De er nemlig i museum på stadion, det er så det vi lige er gået ved. Og jeg tænker, at jeg skulle smage sådan en tysk sodavand. Det smager bare helt normalt cola. Det er så her, hvor man lavede det interviewet efter kampen. Ja, så er vi kommet ind på hotelværelset, og så har vi et lille minifryser her. Ja, det var det så håb. Og så har vi en kæmpe stor seng. Nå, så er dag 1 færdig. Jeg glæder mig til dag 2. Klokken er næsten 12. Nu tænker jeg, at jeg ligger mig til at sove. Nå, så er jeg lige stået op. Klokken er kun 6. Så er dag 2 i gang. Så har vi spist morgenmad, og nu skal vi hen til centrum. Nå, nu er vi kørt rundt lidt i byen. Vi har lige været på hoteller, det der, så har vi tjekket ud. Og nu er vi så kommet ind i centrum, hvor vi lige er ved en parkeringsplads, og så skal vi ned og shoppe nu. Klokken den er 12 om natten. Vi har fundet et nyt hotel. Det andet, det var fint nok. Men så skulle vi lige et andet sted hen i byen. Ja, det er det så en uge efter, vi har været i Hamborg. Og så er jeg så sad og redigeret lidt herhjemme. Og så har jeg lagt mærke til, at der manglede nogle clips. Og vi har filmet noget ting forkert. Men jeg håber selvfølgelig stadig, at I kommer til at nyde videoen. Vi ses i næste video.